Radio Sydhavsøerne er den mest lyttede radio i eget sendeområde. I Lolland og Guldborgsund Kommune bor der 103.000 mennesker, og Radio Sydhavsøerne har 55.000 lyttere om ugen. Og det betyder, at vi har den højeste dækning, faktisk i hele Danmark. Lytter du til Radio Sydhavsøerne? Ja, det gør jeg. Det gør jeg, ja. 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 Det gør vi. Jeg hører Radio Sydhavsøerne cirka hver fredag, så kører de der klubhits, så det sparker meget godt gang i den. Det er sådan bare generelt, den står på Radio Sydhavsøerne. Det er mere frisk radio.